Ja, der kom en hund, og så fik jeg kylling. Jeg skulle rundt på skub igen, altså. Er det en... Nu kommer jeg her og skubber igen. Åh, jeg kan få en kat. Jeg kan få en kat. Hvad skal den hedde? Thomas. Hallo, I sammen. Og velkommen til The Lucky Island video. Med Saki, Mersik og... Davision. Og Nufi. Jeg skulle lige huske, hvem I var. Hader, når jeg glemmer, hvem vi er. Ja. Ej, jeg er så dårlig til Lucky, eller Lucky Blocks, eller Lucky Island, eller... Ja. Det er vi indspiller. Det her... Bro, vi har Nufi med på holdet, han er et bæst. Du skal bare ikke forvente, at han kommer til at gøre noget godt for holdet. Åh, nej. På ham eller noget. Min mus er begyndt... Jeg kan ikke finde nogen blocks. Det er lidt et problem. Blocks som i blocks, eller blocks som i, du skal åbne? Åbne. Altså jo, det er Minecraft. Jeg tror jeg kan finde blocks, hvis det endelig skulle være. Det var jo, hvad de skulle hjælpe dig jo. Nogle gange, Nufi. Hvis du prøver at åbne øjnene, så... Nogle gange, Nufi, så er du lidt dum. Det er rigtigt. Det hænder. Det sker jeg til. Men det er der, hvor vi kan lide dig. Ja. Det er derfor, jeg kan lide mig også. Hold dig selv. Sakken sidder og trækker lidt på det. jeg fik indre på os. Jeg behøver ikke... Vent, jeg tror, der er en på vores base. Der er en på vores base. Pas på. Han er det. Ja, det er mig for helvede. Pas på, han er det henne. Nej, det er kraftedet mig ikke. Det er snorpepsi. Nu må I ædre med mig lige. Han er om... Nej, jeg falder ned i fangehullet. Nej. Han kan hugge i mig, hvis han har lyst. Åh, oh, må jeg også? Han hugger i mig. Ej, jeg ved ikke. Ring. Hjælp! Nej, det er 1-4, drenge. Hvorfor er der ikke nogen, der hjælper mig? Jamen, han har en pickaxe, jo. Jamen, Gå i kød på ham. 1-4. Nej, jeg kan ikke ramme ham. Hallo, jeg holder. Kan I aktivere den her weekend? Hvor er den henne? Derovre, herovre. Jamen, jeg har en bue. Det er mission. Jeg havde også en bue, men jeg er bare dårlig. Det går hurtigt nu. Boom. Saki! Nej. Okay, han er low. Han har lavt liv. Han er low. Han er så low. Mission. Sådan. Mission. Han er rip. Sådan. Hvad for en kombi wombo dombo man laver? Hvor mange mennesker var der? Nej, hvorfor du tager lige til det mission? Åh, i vandet, Demis. Åh, i vandet! Der er mission over i vandet, mand. Lad være med at dø. Hvorfor tager du vildt til mig? Jeg er ikke så vildt til mig. Fedt teamwork, dreng. Nej, hvem sætter ind til mig nu? Hvem sætter ind til Saki? Hvem er sat ind til Saki? Jeg har intet liv, næsten. Det er Nufi. Jeg tror altså, det er Nufi. Nu, nej. Jeg er du sød at være med at have holdet, altså. Hvorfor har I smidt en automatic bow? Det forstår jeg ikke. Nå, det er dit dumme svær, du kan højreklikke på. Nej. Jo. Nej, det jo, tror jeg altså, det er, Luffy. Jeg tror, det skal. Så kom her og lad mig bevise det over for jer alle sammen. Hvis nogen I tror på, det er mig, så skal jeg nok bevise det er mig. Hvad skal du bruge det med til? Ikke noget, tror jeg. Altså, jeg tror godt på det, Luffy. Men Luffy, er du sød? Altså, stop. Hold op. Vi skal lige have kylling. Vi skal lige have kylling. Sådan der. Har vi fået nok kåling? Du vil heller kåling herovre. Og lidt små kåling. Hvordan kommer han over til os? Jeg skal altså over nogle Lucky Blocks. Jeg falder ned i et hul. Prøv lige at gætte, hvor mange Lucky Blocks jeg har åbnet. En. Nu er det 2. Åh nej, hvad er det? Jeg sagde 2, jeg vandt! Det vil jeg gerne have. Det er nu, vi siger det. Nej, hallo! Nå, okay. Jamen, jeg låner lige. Du kan ikke bare... jeg fik en Lucky Block. Åh, oh, mand. Jo, jeg rammer. Jeg fik en Lucky Block trap. Nej, hallo! Stop! Der er også lige mig. Hey, lad os lige tage værsinger. Hey, nej, lad nu være! Jeg ringer lige mig! Hallo! Saki! Hallo! Okay, vi laver en alliance nu. Nej, vi skal lige... ja, okay, det kan vi godt. Jeg har altså kun 3... Okay. Vi flamberer kun de andre. Nå, pas på. Hvad sker der derovre? Der er nogen, der kaster lige mail. Er det vores hold, det her? Det kan jeg ikke lige finde ud af. Nej, hvor er det irriterende. Please, man. Vær så ikke at slappe du af, mand. Det er ikke min skyld, du er on fire. Jo. Det er faktisk rigtigt, men det er kun din skyld. Okay, den der lockeblock, jeg lige sat her, den må jeg altså ikke... What? Det er en trap, dreng. Det er en trap. Man kan ikke åbne traps, når det er med venner. Åh, okay, godt. Nej, traps men... med venner? Lad os lige spille sådan noget. Men vi er jo ikke venner. Altså, mener du ikke mere holdet? Wow. Okay, så sætter jeg fire til dig. Nej, nu beder du selv om. Vi kunne ikke komme i vennergruppe, jo. Hvad siger du? Hvad siger du til mig? Undskyld, Nufi. Jeg er bange for dig. Hvorfor fik jeg kylling der? Ja, der kom en hund, og så fik jeg kylling. Jeg skubber rundt på det måde, jeg tænker. Skub igen, altså. Er det en... Nu kommer jeg her og skubber igen. Åh, jeg kan få en kat. Jeg kan få en kat. Hvad skal den hedde? Thomas. Bodil. Thomas. Katten Thomas. Thomas. Saki, lad nu være. Jamen altså, du går efter mig. Jeg kan se det på den måde, du lever på. Jeg har fået en pickaxe. Hvorfor er det, jeg hvad? Hvad? Nå, jeg ramte dig, okay. Og hvis på ham der. Ham skal vi altså lige. Hallo. Wow, så ilder han bare. Det bliver bare sådan noget støv lige pludselig. Sådan. Saki, vi har katte. Kom her, vi har katte. Du skal ikke sætte ind til Thomas! det var ikke min vilje. Det var faktisk rigtig meget min vilje. Men... Hallo. Jeg lad nu være. Hvem er ham her? Nej, du skal ikke... Nu er vi... Jeg sætter ind til Thomas, og så ramte jeg dig. Det er jeg ked af. Katte, nej, du skal ikke... Hallo!
Er det, hvis hund er det der? Det kommer an på, om du vil sætte ild til den eller ej. Det gør jeg sætter ikke ild til den. Der er ingen, hvad laver det, nej! Væk! Bjarne! Bjarne? Bjarne? Nej! Hvad laver I? Åh, jeg er død. Man hører sådan en eksplosion. Ja, men Bjarne, han står simpelthen i vejen. Prøv lige se, hvad jeg har fået, dreng. Ha, ha, ha. Prøv at se, hvad jeg har. Drik rune, præs! Nej. Slap dog af, mand. Det der, det er jo så voldsomt. Jeg er ved at dø. Jeg dør nu. Nu dør jeg. Nej, jeg hjælper dig her. Dø lige! Nej, han var ikke støber. Stop. Hvor er Demis? Jeg skal hen til Demis. Jeg vil hellere have... Demis! Demis! Jeg er lige her. Skal du bruge noget armor? Hjælp! Hvad tænker, du er mega hot, mand? Stop nu med det der! Nu fik du møg farlig for holdet. Jeg er holdet, mand. Wait, hvem? Var det en af vores, der sagde? Nej, jeg dropte en. Hvem var det, der havde Thomas? Det er da pisse irriterende. Wait, Demis, han... Okay. Lad være med at gøre noget med Thomas. Han har ikke gjort dig noget nogensinde. Find Thomas. Nej. Hvorfor har jeg ikke en... Thomas er død. Der er nogen af der finder en grappling hook bow, ikke? Den skal bruges, for den ser så episk ud, når man lige bruger den rigtigt. Ved du hvad, der også ser episk ud, når man bruger den rigtigt? Åh, dreng, vi har fået speed. Prøv lige at se. Den her. Er nogen af jer, der mangler et svær eller noget? Det var ikke den, jeg ville bruge. Jeg har sådan et, der kan sætte ind til folk. Men jeg gør det ikke. Hej, men. Tag den der. Ja, tak. Giv mig de pile. Jeg har også en... Hallo, så starter vi. Er der andet, du kan lave? Okay. Jeg kan godt mene noget. Jeg kan lave det selv. Nej, jeg kan lave det selv. Jeg har. Rammer ikke en skid, mand. Nu spammer han bare sådan. Jeg glemmer. Ja, og du ramte. Okay, rolig. Så er vi lige. Nej, men skal du med ud og nakke ham her? Ja, øjeblik. Jeg skal lige lave en hjelm også. Wait, jeg skal også med ud og nakke folk. Jeg kan ikke gå og tilbage nu. I bandlyst. Nej. Jeg undskylder mange gange på vegne af Thomas, den lige fik en... Thomas er død? Nej, han er ikke død. Han var her lige før. Jo, jeg dræbte Thomas. Saki dræbte Thomas. Du sagde jeg. Ja, jeg kom kun til at skade Thomas en lille smule. Det var ikke vildt. Hvad er det, vi har her? Okay, så ham der. Okay. Det er højre. Ja, det... Jeg har ikke flere skud. Og nu har... Bror, de skyder dem tilbage igen. De rammer heller ikke. Triple kill! Au! Lad du være! Okay, nu... hvor er han henne? Han er der. Jamen, der er jo ikke nok udfordring i det her spil, hvis man ikke... Dammit, skal jeg nok give dig udfordringer, så det var lige ved at dø der. Er det kun dem, der er tilbage, dem der derovre? Hallo? Kom her nu. Ej, nu er det lige mig igen. Jeg dør altså. Mig og mine guld... Ja, som om jeg løber over, når jeg kan se den, ikke? Eller, jeg har enderpearl, men jeg kan ikke bruge den, fordi jeg har ikke noget liv. Der misser jeg brug for hjælp, drenge. Nej, jeg klarer mig fint. Forhold det, Mission, jeg kommer og hjælper. Hej. Altså, jeg vil enderpearl, men som sagt, jeg har ikke noget liv, så... Mission, jeg er din hjælp. Og jeg havde mad, jeg kunne give dig. Jeg er ikke nok liv. Nej, jeg skal ikke lade Nufi være det. Jeg kan ikke huske, kan man spamme her? Ja, nej. Nej. Okay. Oh, jo, man kan spamme boo til gengæld, wow. Ja, der er sådan en voldsom boo-spammer. Ja, hvis man har sådan en autobow. Ja, men den kører vi bare. Vi kører bare fuld auto, Bob. With autobow, yeah, shies. Nej, jeg troede, de kunne komme og kille Stine. Hallo, jeg det kan jeg også. Jeg tager no. Nej, jeg fik der er ikke flere tilbage. Okay. Hvor er den sidste? Vent, hvem var... Nufi, hvordan kan du komme herud bare for at teametage mig, altså? Tak, hvor tæt på er du at dø? Hvor er den sidste? Har I kompas? Nej. Nej. Wait, Nufi. Nufi! Er det en explosive bow, det der? Nufi, det skal komme væk. Det er en rigtig eksplosiv bue, det der. Hvad gør sådan en dragon breath her? Ja, det skal vi ikke have noget af. Det skal man passe meget på med. Kun højt lige på stavsigter på Nufi. Ja, hvor er Nufi her? Nej, det er bare så jeg ikke ved, hvor jeg, så jeg ikke rammer ham jo. Det er lige præcis derfor, og det er kun derfor. Men hvor har modstanderen så? Og hvor er Nufi? Er en af samme person? Der er ingen, der ved. Ikke det. Jeg tror, modstanderen er på den ø til venstre for dig, Damis. Så den ø modsat. Ja, jeg tror også, det var ret. Jeg står og kigger på ham nemlig. Nå. Okay, jeg tager lige et sats her. Whoop. Jeg håber, du dør. Hvad? Så hvad er det, man skal gøre sådan her, eller hvad? Han har sådan en autofire bow der. Hallo? Ja. Nu kommer jeg ikke over den der ildbro der. Nej, det gør du i hvert fald ikke. Fuck off! Nej, men jeg er ligeglad, jeg løber igennem. Jeg løber igennem! Jeg kan ikke se en blæ, men det er fint. Hvor er han inde? Han er... på en af øerne. Ja, han er... Og der er han! Han er på... Sådan, mand. Hesten er en automatic bow. Åh, party her uden Nufi, mand. Jeg er MVP. Nej, jeg kommer ned og... Hallo, venner. Venner, jeg er her nu. Nej, du nåede det ikke.